Så det vil jeg sige, at Folketingets retsudvalg var i Sverige for nogle år siden, og der så vi, hvordan man behandler ofre. Og de er langt, langt foran os. Både når det handler om at behandle ofre, når det hjælper, handler om økonomisk erstatning, også når det gælder om, hvordan de bliver behandlet, når selve handlingen, domstolshandlingen finder sted, men også når det handler om psykologhjælp. Og vi kom tilbage fra retsudvalgets tur og var sådan fuldstændig blæst om kul og tænkte, kan man virkelig gøre det så godt? Hvorfor pokker gør vi det så dårligt i Danmark? Og jeg begyndte at skrive et oplæg på vegne af Socialdemokraterne, og Karina Lorentzen, som er Østlems kollega, gik i gang fra SF. Og over julen, nogle uger efter, eller måneder efter det var sted, kom vi så begge to ud med vores udspil, som vi så kiggede på og opdagede, at vi stort set havde lavet det samme. Det endte så med, at vi puljede det og lavede et fælles SSF-udspil, som blandt andet går på, at man skal have højere erstatninger, man skal have bedre og mere psykologhjælp, og at der skal være en offerpulje, hvor alle, der bliver dømt for en forbrydelse i Danmark, betaler et beløb ind til, og det er sådan set sådan, at den skal finansieres, sådan at man også kan få højere erstatninger. Det forslag vi har fremlagt i Folketinget, men desværre har vi jo ikke fået opbakning fra de andre partier til det. Nu har justitsministeren nedsat sig en arbejdsgruppe, der blandt andet har set på højere erstatninger, og de har så fundet frem til nu, at det vil nok ikke være nogen god idé. Så i løbet af foråret vil ministeren melde ud, at der vil ikke komme højere erstatninger. Vi har nogle regler, når det handler om psykologhjælp, som er vanvittige. Man kan få hjælp til 10 timer, hvis man har været udsat for en forbrydelse, men der er egenbetaling på, hvilket betyder, at der er rigtig mange ofre, der slet ikke kan betale sig til at få hjælp, men som er henvist til, at der er frivillige med store varme hjerter, der kan tage sig af dem. Det skal selvfølgelig laves om. Man skal have økonomisk erstatning, man skal have mulighed for gratis psykologhjælp, og det skal man have så lang tid, man har brug for det, for ellers så nytter det jo ikke noget. Må jeg lige tilføje, det kan godt være, der ikke er flertal lige nu, men i det øjeblik, der er et regeringsskifte, og det er der lige om lidt, så kommer vi til at... Ja, så vil jeg give ordet videre til Jeanette Rasmussen. Hej. Mit navn er Jeanette Rasmussen. Jeg er mormor til et lille misbrugt barn. Vi har henvendt os til politiet, kommunen og alle de rette steder. På grund af politiets snulleri blev mit barnebarn ikke undersøgt, som man skulle inden for 48 timer. Vi blev først kontaktet 12-14 dage efter anmeldelsen. Politiet vil ikke afhøre mit barnebarn. Det er almindeligt kendt, at børn under 5 års vidneudsagn ikke bruges i retten. Selvom der senere kom en anmeldelse mere fra et andet barn, blev vedkommende ikke dømt. Dette barn blev heller ikke afhørt. Mit barnebarn har ved flere lejligheder sagt, at det ikke vil deltage i samvær med krænkeren. Hidtil har der været overvåget samvær, og nu er dette blevet ophævet, så vi skal overdrage mit barnebarn til alene samvær med en person, barnet fastholder, har misbrugt det. Så derfor vil jeg spørge dig, Karen Hækkerup. I forældreansvarsloven paragraf 2, styk 2, står der blandt andet, at barnet må ikke udsættes for legemlig afstraffelse eller andet krænkende behandling. Men alligevel tvinges en forælder til i flere sager at udlevere sit barn til uovervåget samvær med risiko for nye overgreb. De får dagsbøder og bliver straffet med fængsel, hvis de ikke udleverer barnet. Loven revurderes i 2011. Vil du sørge for, at forældre, som beskytter deres børn, ikke kommer i fængsel? Når det handler om forældreansvarsloven, så vil jeg sige, det er nok den lov, jeg er allermest ked af, vi har. Fordi da man lavede en ny forældreansvarslov, så gjorde man det rigtig godt for de familier, hvor der ikke er nogen problemer. Man gjorde det mere ligeligt, man fordelte ansvar, og det er rigtig fint. Men der, hvor der er konflikter, der, hvor der er høje konflikter, de børn bliver bare så meget svigtet af den her lov. Og derfor er jeg glad for, at den skal evalueres, og både jeg, men også andre, og det er jo fra bredt i Folketinget, er meget opmærksom på, hvor mange alvorlige problemer der er med forældreansvarsloven. Der er noget med barnets reform, som jeg ved, Øslem vil sige, men jeg vil også sige, når det handler om forældreansvarsloven, det er både, når man udleverer barnet. Jeg kender eksempler på familier, der er flygtet til Kina. Jeg har kontakt med mange forældre, som ikke vil udlevere deres barn, men som bliver idømt dagbøder, og hvor politiet kommer ud med fodretten, kommer ud og henter børnene. Og hvor moren i det her tilfælde så har henvendt sig til politiet, og politiet siger, gør alt, hvad du kan for at beskytte dit barn. Næste dag er det så det samme politi, der kommer ud for at hente barnet. Altså, der er... det skriger på mening. Vi har haft nogle møder i Folketinget hos justitsministeren om det, men desværre blev det sidste aflyst, men det kommer på her i løbet af foråret. Og jeg er meget opmærksom på, at vi skal have ændret sådan, at de sager, hvor der er de her høje konflikt, altså det skal simpelthen laves om. Det er forfærdeligt, og der er overgreb, der bliver begået mod børn, fordi den lov er så dårlig.
Må jeg tilføje i forhold til barnets reform? Fordi det betød rigtig meget for os, da vi forhandlede barnets reform, at børnene skulle have ret til at sige fra over for samvær, når man var blevet udsat for seksuel overgreb og vold. Nu hvor vi gik i gang med at fortælle, hvem der var for og imod, Dansk Folkeparti var imod. Men kompromiset blev, at børn skal høres i forhold til, når der er samvær. Det står faktisk i loven. Det fik vi med, når der er seksuel overgreb og vold. Problemet er bare, at det er ikke kommet så langt ud. Altså oplysningen er ikke kommet ud til forældrene, ud til kommunerne endnu, så man ikke begyndte at bruge loven. Men den garanti har vi givet i loven, så det skal man egentlig benytte sig af. Og jeg vil rigtig gerne, altså hvis det er, jeg har stadigvæk problemer, skriv det ind til mig. Vi vil gerne tage det op med socialminister. Ja. Så vil jeg jo spørge dig. Hvis forslaget om en børneombudsmand bliver vedtaget, vil det så være første myndighed, man henvender sig til i sager om misbrug af børn? Og vil man i eksisterende sager kunne rette henvendelse om genoptagelse ved børneombudsmanden? Det er en af de her beslutningsforslag, som vi har lavet sammen med hele oppositionen, undtagen Dansk Folkeparti, altså den rigtige opposition. Og det der er, at vi har hørt, måske synes Liberale Alliance, det er en god idé, og det tvivler jeg på, men vi stiller den nu. Med stor sandsynlighed, så bliver den ikke vedtaget, men når der er et regeringsskifte, så bliver den jo vedtaget. Der er sådan forskellige modeller i forhold til, hvad en børneombudsmand skal kunne. Jeg er mest tilhænger af den norske model, en ret stærkt mandat. Børneombudsmand kan gå ind i enkeltsager, der er lokal tilgængelighed, barnet bliver hørt, kommunen får en løftet pegefinger, socialministeren får en løftet pegefinger. Der er mange måder, men vi har simpelthen ikke, altså vi er ikke begyndt at sætte indhold i det, så derfor når der er et regeringsskift, og vi skal tage arbejde med det, så vil alle organisationer håbe os enkeltpersoner simpelthen komme med bud på, hvad er det, den skal løse af opgaver. Men jeg synes, det er en rigtig, rigtig relevant problemstilling, selvfølgelig, som vil være oplagt, at vi tager med i drøftelserne. Ja, tak for det. Det er også så lidt. Men nu hørte vi jo lige, hvad Socialdemokratiet og SF mente om forældreansvarsloven og børneombudsmand. Og regeringsskiftet er jo ikke sket endnu, så måske kunne Peter Skaarup forklare os, hvad I mener om de to sager. Jamen, det kan jeg godt. Jeg tror faktisk, det er et af de områder, hvor der egentlig ikke er behov for den helt store politiske slagsmål, fordi det må være alles interesse, at en forældreansvarslov, den er så fornuftigt sammensat som muligt, og der bør ikke være noget politik i, at det er barnets tarv, det handler om altid i de der sager. Og der har jo så også været ønsker om fra, tror jeg, stort set alle partier i Folketinget, blandt andet efter at vi har haft kontakt med, jeg har selv haft kontakt med nogen fra dommerforeningen, der synes, at loven sætter dem i en vanskelig position, hvor de ikke, faktisk ikke altid kommer til at gavne barnets tarv, fordi loven er skruet sammen på en måde, hvor der ikke er så hensigtsmæssigt, også ud fra det, Karen Hækkerup sagde. Så jeg tror, det er egentlig et fælles ønske, man har om at sikre børnene en så god opvækst som muligt, uden at de lider overlast. Og der er der måske givet lidt for meget los til dem, der er negative forældre. Og dem er der jo altså nogen af. Også qua det, vi sidder og snakker om her med incest. Det er der nogen. Der er nogle forældre, der ikke er ansvarlige, og ikke kan se, at det ikke er i barnets tarv, det de er i gang med. Og det må være det, vi skal kæmpe for alle sammen. Når det gælder en børneombudsmand, der mener jeg egentlig ikke, altså man kan selvfølgelig sagtens have en børneombudsmand, men det, der egentlig er vigtigt, det er ikke så meget, om man har en betegnelse, synes jeg, men om der er nogen, man kan henvende sig til for at få hjælp, altså en ombudsmand, og det har vi jo allerede i dag. Så jeg synes ikke, det behøver at være det helt store saliggørende. Bare man gør det, der er det rigtige allerede i dag, og det er mit indtryk, at man forsøger at gøre det rigtige. Men der kan sagtens være gode input, som Øslem også er inde på, hvor man kan gøre det bedre. Men det bliver ikke nødvendigvis bedre af at have en børneombudsmand. Det handler snarere om, at i stedet for at finde nye titler, om at gøre det rigtige for børnene. Mm.